Jeg har kigget lidt på andre gamingkanaler, og tænkte, det kunne være fedt med lidt flere spil end bare... Jeg havde den legit lige! Hvad fuck? Jeg har kigget lidt på andre... Okay, nu... Jeg har kigget lidt på andre gamingkanaler, og tænkte, det kunne være fedt med lidt flere spil end bare 5M-rulleren. Derfor har jeg taget min fedtede editor... Vadum i nakken og tvunget ham til at spille med mig. Håber I nyder videoen. Giv gerne feedback i kommentaren eller andre spil der, hvad I synes, der kunne fedt at se. Ja. Bak om! Hurtigt! Op! Fortsæt! Nej! Hvad spæffet? Nej! Nu! Nej! For helvede! Hvad fuck? Prøv at gå tilbage, nej! Hallo? Det gør igen. Bare kom. Gider du lige? Stop! Seriøst. Jeg gør ikke. Følg med. Hvor er checkpointen henne, seriøst? Vi kan gå straight direkte. Kom så, følg med. Ja. Checkpoint. Ja. Kom så. Lige ud. Bare hurtigt nu. 3, 2, go. Følg med. Følg med. Ja. Bare gå. Rulle. Følg mit sprog. Ja, kom. Bare kom. Hurtigt. Op. Ja. Se. Snil. Ej, hvor du kører. Op. Nej. Rulle nu. Samtidig. Du skal med her. 3, 2, nu. Ja, stille. Følg med. 3, 2, nu. Nej. Hop. Ja, okay. Du kan ikke. Okay. Time det ordentligt. Okay. Nu. Nej. Stop det her. Nu. Okay, kom helt over siden. Rulle. Hurtig pause på videoen. Det er cirka halvdelen af jer, som ser min video, som rent faktisk er subscribet. Så gør man en kæmpe chance. Klik på den røde knap. Giv den noget kærlighed. Og så ned videoen. Rulle. 3, 2, 1, nu! Hop. Sådan. Kom her. Og nu! Nej! For helvede! For mig var du om på den jo. Ja, det var jeg da også. Rulle. Ej. Det er ikke det er lort her. Nu! Så er nu! Fuck helvede. Okay, vi skal lige tegne. Vi kan også gøre sådan her, og så bare gå oven på den jo. Okay. Så bare gå. Det er jo rigtigt, det er sådan man skal gøre jo. Okay, så følg med, så kom. Ja, lige præcis. Ja, vi har den. Kan vi ikke komme tættere på? Nej. Hvorfor? Jeg gør det ikke. Hop! Ej, 1, 2, 3 nu. Vi så ved, man gør det. 1, 2, 3 nu. Ja, så. 1, 2, 3 nu. Rulle. Kom, hurtigt! Stop det der. Stille. Rulle nu. 3, 2 nu. 2, Kom nu hurtigere. Slow ass, altså. Hurtigt, nu. Stop. Stop. Nu. Kom nu. Ja, det er ikke tjek. Godt. Jeg tager højre, du tager venstre. 3, 2, 1, nu. Sådan. Ja. Rulle. Ja. Så, 3, 2, 1, nu. Okay, der skal du enten først så. Eller jeg skal først. Okay, så gør jeg først der. Og så skal du hoppe bagud. Er du klar? Ja, 3, 2, 1, nu. Hvor vi gode. Jeg hopper nu over min. Ja. Yes! Helt over i siden, eller? 3, 2, 1, nu. Okay. Og vi gør den bare nu. Vi gør bare den her side nu. Kan vi? 3. Ja, det kan man godt. 3, 2, 1, nu. Det kan man overhovedet ikke! Ja, præcis, så svært var det ikke. Godt, du tager først. Nej, du tager først. Okay. 3. Nu! Ja, okay. Så jeg hopper først. 3, 2, nu! Godt. Stille og roligt. Hvad gør man her? Og jeg hopper op på den gule nu. Ja, over til højre der. Ikke på den her. Tror jeg nu! Okay. Ja, så går du bakker bagud, okay? Ja, 3, 2, 1, nu! Ja. 3, 2, 1, nu! Kom så. 3, 2, nu! Hvor er checkpointen henne? Ja. Okay, rund nu. Jeg skal løfte den der. Ja, jeg hopper først. Det er derfor, jeg snakker. Ja. Yes. Ja. Kom så. Kom nu. Og så kører vi. Vi går bare hurtigt nu. Kom nu! Du skal jo gå! Vi går bare hurtigt. 3, 2, 1 nu. Så løber vi. Hop! Hop! Kom nu! Stille og roligt! Næste. Der. Kom. Din tur. Yep. 3, 2, 1, hop!
Du skal jo hoppe. Skal det gå så hurtigt, eller? Ja, kom så. Så mig nu. Smør forbi, ja. Du kan... Nej. Hop. Okay. Er du klar til at hoppe? 3, 2, 1 nu. 3, 2, nu! Ja! Op i smørfen nu! Op i smørfen! 3, Okay, nej, du skal helt op på kanten. Du skal helt op på kanten. Så bare du kan. Ja. 3, 2, 1, nu! Åh! Hvad? Okay, stille. Kalm mig. Okay, vi skal bare igennem. Nu! Nej. Øj, nej, rulle. Jeg kan du bare gå igennem, jo. Kan du ikke? Kom. Du tager pis. Skal vi... Nej! Okay, kom. Ja! Nej! Nej! Vi har den nu. Rulle. Yep. Nå, okay, vi laver et omvendt. Ja, det gør vi bare overhovedet ikke. 3, 2, 1, hop. Øj, yep. Og 3, 2, 1, 3, hop. 2, 1, nu! Og 3, 2, 1, hop! 3, 2, 1, hop. Ja. Det er tæt på en stykker, mand. Okay. Og nu! Okay, vi fyrer bare lige... Stop. Nu! Nej. Det der med at time ting, ikke? Det kan du slet ikke fungere. Nu! Stop! Nej! Nu! Stille. Rul nu! Nu! Åh! Hvad? Nej! Nu! Og... Nu! Og nu! Okay! Og fortsæt! Altså... Ja. Hvad fuck? Nå, vi venter på dem der, og så skal... noget lort. Will, what a fat ass. Okay. 3, 2, 2, 1, nu! Okay, vi skal lige op på sådan... Ej. Hvorfor er det, vi går modsat, hva'? Du skal jo gå til højre, jo! Nå, hvem har sagt det? Kom så. Du kan ikke lave hoppet! Sådan der. Tryk, that ass. Tryk. Nu så det her, se. Hop! Nu! Godt. Og vi går til højre nu, Eller, ja. Ja, det er fint. Nu! Den er vej. Hop. Og hop. Ja, vi er der, ikke? Ja, med mig. Her. Men det er roligt nu. 3, 2, 1 nu. 3, 2, 1, nu! Du sagde da 1, 2, 3. Okay, 1, 2, 3, nu! Okay. Og så skal du op her. 3, 2, 1, nu! Jeg hopper! Go! Hvor du er i, jeg server. Stille roligt. Jeg Jeg har ikke fået checkpoint endnu. Rul nu. Hvor er checkpointet henne? Jo. Nej, glem det. Op. Okay. Ej, fuck, det er jo ligegyldigt det her jo. Vi kan da godt gøre sådan her. Okay. Jeg kører. Så er du stille, hva'? Koncentrerer vi os. Ja, bare kom. Stille og roligt. Ja, vi kører. Ikke rulle. Den er skrå, den der. Ja, der er næsten. Kom nu. Ja, så rulle. Ej. Rulle. Ja. Jeg kan ikke komme op på sådan her. Fucking lortet. Stop. Nej, det er noget lort, det her. Okay, 3. Jeg hopper først, og så går du lidt frem. 3, 2, 1, nu. Stop! Kom. Ja. Jeg kan ikke se noget for, jeg skal lige se. Okay, vi er der. Okay, yes, okay. Hop nu! Og så går du bare. Ja. Hop! Nå. Nej, okay. Den er vej. 3, 2, 1. Ja. Checkpoint. Okay. Holy fuck. Den er lort, Nej. Okay, det er lige til. Vi tager den bare. Lige go. Vi fortsætter bare fremad. 3, 2, 1, nu! Fortsæt! Ja, bare kom! Jeg starter! Ja! Fortsæt! Ja! Hvad? Nej! Hvad? 3, 2, 1, nu! Ja. Jeg tager forrest igen. Ja! Nej! Hvad? Vi smurfede af helvede til. Kom nu. Okay, så er du forrest nu. Jeg rammer den! Hvad? Nej! Nej, jeg har bare ikke. Jeg den bare gør det sig selv. Hvad? Fuck, det bugger. Ja, og så rammer den igen. Der! Kom nu! Yeah! Der skal vi time den. Bare fortsæt. Bare kom. Vi kan godt holde den imens jo. Rolig. Ja, bare kom. Og vi skal jo den her vej jo. Ja, bare kom. Stille og roligt. Nu! Ja.
Og så. Rolig. Du skal huske at dreje den inden du hopper. 3, 2, 1, hop. 3, 2, 1, hop. Pas på bagved dig. Pas på. Nej, lidt mere nu. Der. Kom så. Jamen, vi kører bare. Du løber bare. Kom, 3, 2, go. 3, 2, nu. Ja, bare kom. Hop. Hop. Ja. Ja, bare kom. Bare løb. Stop. Rulle. Nu. Det er der. Så, rolig. Vi var det slet ikke. Rulle. Vi skal lige tjekke. Jeg hopper lige over på den anden side. Vent lige. Så hvad skal vi her? Vi skal over på den der platform til højre. Okay. Men vi skal lige time det, mens den slås, så vi, når den lander... Nej, der er en platform lige over de to andre. Men når den rammer helt over til... Kan man se? Hop. Vi hopper de 2 gange først, og så hopper vi. Er det ikke sådan noget? Nej, vi hopper bare direkte. Vi kan jo godt time den. Den skal bare lige ramme lige op på. Vent lige. 3, 2, 1, hop. Okay. Jeg vil bare sige til. Og 3, 2, 1, og nu. Ja! Og så op på pladen. Ja! Ej, hvor vi smøffer. Og så hopper du bare ind over nu. Nej! Ja! Okay. Det er lort. Ej, det er lige til. Jeg styrer den, okay? Ja, jeg følger bare min flor. Ja. Bare kom. Ja. Bare følg mig. Ja, bare følg. Oh my god. Lige over os! Vi smøffer. Fuck, ja, vi er gode, mand. Så. Hvad sker der? Ej, er der ikke noget checkpoint? Okay, lad os lige, fordi vi får ikke en chance igen. De næste 20 minutter, så står vi her nu. Vi kan ikke komme igennem nu. Ej, men hvad? Den kan ikke. Ja. Okay, fint nok. Den er... Okay, rund nu. Jeg skal lige op på den, når du er så lige hurtigt. Den går ned på et tidspunkt. Okay. Okay. Hvad? Ja, den kommer op igen. 3, 2, 1, hop. Hurtigt. 3, 2, 1, hop. Nu. 3, 2, 1, nu. 3, 2, 1, nu. Vent. 3, 2, 1, nu. 3, 2, 1, nu. Vi skal time med at hoppe ned, der er langt. 3, 2, 1, nu. Ja. Okay, der er overhovedet ikke langt. 3, 2, 1, nu. Ja, bare kom. 3, 2, 1, nu. Yep, bare for... Nej, dog. Så... Nu! Kom nu! Hop til! Vi skal løbe ved siden af den. Løb med! Fortsæt. Kom så. Hop! Ja! Der er højt. Det er ikke så svært. 3, 2, 1 nu. Ja. Det er roligt. Ja, det er bare i midten. Kom. Ja, det er bare højre og venstre. Jamen, det er bare i midten. Det kan man ikke. Jo, bare i midten. Kom, bare i midten. Ja, den var godt regnet ud, hva'? Hvad siger du så? Vi skal over. Venstre og højre. Ja. Okay. Det er ligesom børnehave, det der. Højre, venstre, lige ud. Så. Kan vi ikke lige... Nej, først. Nej, kom her. Jo. 3, du skal hoppe samtidig med. Ja. 3, 2, 1, hop. 3, 2, 1, hop. Nej, ja, det er nemt, det er nemt. Så. Time det. Nej. Nu, kom. Nej. Kom nu. Nej. Det er så dumt. Nej, hvor så det dumt ud. Det var helt vildt. Hvad sker der på den der? Skal jeg spørge godt, eller hvad? Du dør jo. Du dør. Jo, du gør. Hør nu! Okay. Du er den dårligste til at sige command. Altså, du tæller ikke ned, du bare efter dig hoved. Kom, 3, 2. 3, 2. Du hopper ikke i nu. Ja. Nu. Ja, det kan vi godt af til. Ja, vi har rundt nu. Du løber bare meget godt, kom. 3, 2, 1, nu. 3, 2, 1, nu. Løb! Din... Så, gå på linje i stedet. Ja, sådan der. Ja, bare kom. Sådan. Og så... Jamen, så bytter jeg over. Hvad laver? Hallo? Nej, nu står... Du... Nej, det er crazy!